Zombie apocalypse. Hej Spans og velkommen til den her Argaiv-video. Jeg er det. Og igen med min nye bror, vi hedder Tino til stedet. Så vi skal bare i gang nu, og denne gang så slår vi vores rekord. Vi skal over 1000. I gør sådan til. Ja, Over men 1000. skal vi ikke ind på den samme bane? Vi er inde på... Ja, Skal vi ikke ind på det ved jeg ikke. Jeg er bare join nu. Jeg er bare trykket play. Det er jeg også. Og jeg håber, I har set min nye intro. Nu ser jeg min, fordi Mathias han har ikke lavet det. Plus at han kun lige at han er min lillebror, så det er derfor, han er med i nogle af mine videoer. Ja, det er derfor. Ja, vil du lige stoppe spamming? Stop spamming! Jeg gider ikke have nogen spamming. Tror du, vi er inde på samme bane? Nej, det glemte jeg lige igen. Ej, jeg tager ham der, væk! Jeg får lige næsten Væk. Ja, vil du gerne blive et? Ha! Nu bliver du et. En, der er gak i hovedet. Der er sgu en skrue løs. Wow, læk. I kan bare... Okay, han fik vist den. I kan bare vente. Lige nu der, I skal ikke bruge ret meget HP. Som I kan se, nu ender jeg død. Men lige så snart, at vi kommer op i level nok, så sker der sgu ting og sager. Nå, stop dog for helvede. Nu tror jeg det er level. Ja, det gør jeg også. Jeg er ikke død Ja endnu. tak, hvis det er level nu. Håber jeg. Jeg er ikke død endnu. No, hvis det er ikke level. Hvad er det for noget lort, mand? Okay. Jeg tager ham der. Ham. Ah! Væk. Ah, dyr. Fed mongol. Væk. Fed mongol. Ha! Fed mongol kunne ikke tage mig. Ja, den er jo en fed mongol. Jeg deler mig bare med. Jeg splitter mig bare. Nej! Læk. Okay. Ikke så fedt. Jeg er ikke død endnu, tror jeg. Men jeg er død. Ikke fedt. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men nu siger jeg bare igen, så håber I kunne lide. Ja, okay, det har jeg sagt. Min intro. Siger det igen. Den er fucking god. Ja, den er en pissegod. Jeg får den på hjernen. Og det siger jeg ikke for sjov, for det har jeg. Godt, Mathias. Ja, der døde jeg. Level 4. Er du level 4? Ja. Det er jeg også. Altså når jeg dør. Haha. Så god er jeg. Ah! Jeg nåede lige en, der var mindre end mig. Så vil jeg hellere væk. Mindre? Ja, det vil sige, at han også vil lade mig. Okay, jeg tror bare, jeg fik det frem, hvad jeg troede. Trollet. Nej. Nej. Nu fanger jeg bare mega godt med. Nu fanger jeg bare med over det hele. Ah, du fanger mig aldrig. Aldrig. Okay, du fanger mig. Gå da væk. Gå væk. Væk. Jeg ved ikke, om vi er på den bane. Det er vi ikke, for jeg er på FFA. Nå. Okay. Bare væk. Nej. Samle, please. Tak. Nå, team bare. Time. Vil du Der er, team? der er en, der hedder Time Pro. Nej, for fuck's sake. Den håber jeg så ikke på, vel. Fedt. Ja. Åh! Det er for en, der ikke hedder noget. Mega stor. Nej, det er svært. Ja, level 4! Boom!
Ja. Yo! Woohoo! Hvem er det efter dig? Ja. Jeg fik en god start der. Det må jeg sige. Det var en god start. Jeg har også bare lige den start. Men jeg har den bedste, og det kan ingen teste. Nej, der døde jeg. Der er ingen, der kan teste mig. Nej, jeg døde ikke. For fuck i helvede, så døde jeg. Døde du igen? Ej, nu bliver jeg fanget af det store. Så skal jeg den der var... Ej, hvor det er rigtigt der. Siger vi det? Hold din kæft, han er stor, ham der. Det... jeg synes mig helt alene. Fuck, jeg er stor. Jeg fylder jo næsten hele skærmen. Fuck, jeg er meget bitte. Ja, okay, det er faktisk også stort. Om der er der størst. Fuck. Du kan ikke se noget, når du kommer ind. Det kan jeg heller ikke lide. Ej, der er en anden mega stor efter mig. Nå, han er rigtig Mega stor en efter mig. Væk. Nej, ikke væk. Jeg vil lige gå ind i en af mig selv. Okay. Germany is sang. Eller fuck. Fuck, han er lort, ham der med Big Bang. Kom så, smukke. Team nu. Selvmord. Jeg tænker, når jeg er steget level til level 5, og lige har kørt en omgang, fordi hvis jeg skal ses endnu, lad os gøre det episode 5. Det gør vi sgu. Episode 5. Episode 3. Og så ja, når jeg er stedet level, så slutter vi episoden. Okay, de timer, jeg tror ikke, det er timer. Nej, der ved jeg. Ja, level 5. Og den nye skinne. Nej, er du level 5? Ja. Det er level 5. Ups. Så jeg står ikke engang level 5. Det er også fordi, jeg var meget stor. Du har sgu da en fucking fed bane derovre. Nej, fordi jeg har... han der er stor. Han er stor som en klatkage. Klatkage bliver så ikke ret store. Ej, det er en klatkage. Pandekage. Ja, en pandekage. Det er så heller ikke ret store. En container. Er de også store? Ja! Store? Jeg troede, det var et containerskib. Nej, vi skal have ligesom jeres mor der. Nej, vi skal have en... Bare roligt, det var lidt for sjovt det der, jeg sagde ikke også. Det ved alle det. Alle ved det, det der var sjovt. Hvem kunne gå og sige det? Ja, hvem kunne dog det? Selvmordsvision V2! Jeg steg level. Hey, du steg level. Nu skal jeg også level. Okay, det var alt for den her gang. Håber I vil skrive like. Og hvis I skriver dislike, eller trykker dislike, så husk lige at skrive hvorfor i kommentarerne også. Det hjælper mig rigtig meget, hvis I skriver det. Så kunne jeg gøre det bedre til næste gang. Så vi ses i næste episode. Hej hej. Ha' en god weekend. Hej. Hej.